spuurbaan op een Goddag alle sammen, Brise her, og velkommen til et video her på kanalen. Jeg har drengene med i dag, Futhans Futen og Madsen Gaming. Yes. Vi ser gang i nogle fodbold challenges, og i dag der gør vi lidt anderledes, for jeg har to strømper med. Dem skal ikke have på nede på fødderne. Jeg håber, de er vasket. Det er det, de er helt nye faktisk. Jeg har lige pakket dem op. Vi skal have bind for øjnene, og så skal vi se, om vi kan ramme overliggeren og lave alle mulige challenges, hvor vi har bind for øjnene. Så jeg tænker, skal vi bare gå i gang? Jo, lad os gøre det. Hvem starter? Skal jeg starte? Ja. Okay, jeg ligger standarden her. Okay. Lad os komme i gang. Nu skal der bind for øjnene. Så er der en overligger hen bagved, så skal jeg se, om jeg kan ramme den. Yes. Nok du godt. Det ser godt ud. Så. Kan vi enige om målet det, ikke? Jo. Ja, kør. Det var ikke så tæt på. Åh, det her. Nej, okay. Det var kun lige over. Røg over igen? Ja, jeg følte det ikke, jeg gav en til meget. Det er altså rigtig svært. Hvem vil være næste? Jeg tager den bare. Fulde, han tager en på holdet. Yes. Ja. Så er du ude fuld stue. Er du klar, Fulde? Hvor mange fingre har jeg her? Jeg kan se noget. Fair nok. Giv det sus, så rammer overlæggeren i første. Ja. Kom så, Fulde! Rammer sgu da ikke målet. Det er et flot mål, Fulde. Det var faktisk et flot mål. Hvorfor er det der? Hvorfor har man ikke taget den? Andet skud. Det var fejl. Det var lige over. Det var meget godt. Det var kraftigt med ramme. Kom nu, Fugle. Du er lidt ude i venstre, så du bare står ved det. Nej. Okay, man. Nej, du var faktisk mere ved siden af. Du var faktisk godt med luft på. Nå, ramte det derovre eller hvad? Der stod. Ja, du ramte til højre for. Og du det lige ud af det. Midt over. Ja. Hvorfor ligger det herovre? Prøv lige at holde lidt. Jeg ved ikke, hvor målet er henne. Jeg vil nødt til bare, at du laver en Fute der. Nå, for skal det over noget. Ja, der er målet der. Der var ikke nogen, der vandt den første udfordring. Så må vi jo prøve den næste. Der skal være en eller anden ramme overligger på en tidspunkt. Ja. Så vi går videre til næste udfordring, den kommer her. Næste udfordring, igen ben for øjnene, men denne gang så skal hænderne være bundet på ryggen samtidig, så nu bliver det endnu sværere. Ikke fordi den første ikke var svær nok i forvejen, men ja. Nu gør vi endnu sværere. Ja. Hvad spænder du min om bagved? Jeg kan godt prøve. Jeg binder lige den her først. Det var fandme dårligt. Og en over? Nej, det er bare helt over. Ej, mand. Der er lige en, der skal hjælpe mig her. Ja, det gør vi. Bare kæft, det er fucked up, det her. Bolden, den ligger... Lidt højere. Det skal ind forbi stregen, før det tæller. Om. Det var værd at vælge sig. Ej, så er jeg her, mand.
Mads, han har fået bind for øjnene. Ja. Mads, han har fået bind for øjnene. Yes. Jeg hørte noget om, at stolpen overlægger. Så siger der den midt for overlægger. Uuuuh. Hvad vil der have været, mand? Uuuuh. Hvor er vildt, mand. Det er da ikke det klasse, jo. Han snyder, mig. Tottenham, sign me up. Sign me up, Tottenham, mand. Hvad ved du? Snyder sgu ikke. Du. Skal vi have alle tre spark? Ja, bare lad mig ramme det tredje træ. Jeg gør mig. Det er altså lige en udfordring, den der, Mads. Mads får sit sidste skud. Du kan ydmyge os rigtigt nu ved at ramme to gange. Ja, men det vil jeg prøve på. Er I klar? Ja. Ja, det var måske lidt mere held forstand, end der. Men det var der. En sejr, en sejr. Men der er en runde tilbage, så vi kan stadig nå, og vi kan stadig slå dig. Ja, hvis jeg vinder nu, ikke? Så det er fordi, det ikke er min kanal. Jeg vinder aldrig på min egen kanal. Jeg vil aldrig vundet på min. Hej, ikke? Men så det bliver første gang. Nå, jamen det vil jeg tage frem til. Det er en stor dag, det her. Det er det i hvert fald. Det er en rigtig stor dag for Mads. Det er det i hvert fald. Det vil jeg tage dem trøn på i dag. Jeg tror også derfor. Er I klar til det sidste? Den yes! Bliver, endnu mere fuck. Nu skal vi ikke ramme over længere. Nu skal vi egentlig bare score i målet, men der er en lille forhindring på. Bind for øjnene til mig. Så skal jeg dreje 5 sekunder rundt om bolden. Og skal simpelthen bare se, om jeg kan ramme målet. De andre må ikke hjælpe mig, så jeg aner ikke, hvor målet er. Er I klar, drenge? Yes. Ja, I løber over. Er I klar? Ja. Er det nu? Det var faktisk ikke dumt. Du er lige på til dig. Så det var den rigtige retning. Ja. Bolden er lige foran dig. Ja. Okay, vi kan jo så konstatere, at uanset hvad, så kan jeg kun få en sidste plads. Jeg har faktisk ikke ramt noget som helst i dag. Nej. Så fuldt rammer du en gang, så får du anden pladsen. Andet jeg rammer to gange. Og det er rigtigt, det er faktisk rigtigt, jeg skal bare ramme en gang. Så burde jeg sgu da ud i noget andet, hvis det, så står den jo 1-1, ja. Jamen, så tager vi en afgørende mellem jer to. Ja. Men jeg er ude. Det er første gang på min kanal, lige får noget at slå mig. Ej, Fulte, du skal ikke have kæft for, du har ikke vundet endnu. Mads har vundet, men du har ikke vundet endnu. Jeg har vundet, mand. Skal jeg lige den gas? Ja. Målet er her, Fulte. Målet er her. Skud det. Hallo. Skud. Du skyder bare, når du kan. Den vej, så... Du må ikke skyde det! Det er svært, det er. Når man siger skyde, så skal man lige tåle. Så er det ikke, din bakke står op, og så bare skyde derovre. Jeg føler sgu da, var der en vej der? Okay. Hvad er Fulte, mand? Kom nu! Hvor er her, Fulte? Kan du høre mig? Kan du høre mig, hvor er her? Hånd over! Skyd! Ej, det er seriøst for svært. Kan du gå modsat nu, Fulte? Ja, Fulte er her. Kom her, en runde mere. Her to, kom her. Kom så, hug den! Thank you.
højre. Kør. Kom så, Mads. Målet er her. Kan du høre min stemme? Kan du høre? Ja. Skyder du bare. Nej! Jeg var bare i stand på. Var du stand på? Ja, det var vi sygt af. Fuck. Vi er sygt forvirret af det med stemmen der. Tilbage i 2015 eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Det er langt. Men sagde, der vinder du. Når det bliver fucked up, så kan du. Ja. Jeg vil faktisk sige, jeg er imponeret over din overlæggerspark, for det var faktisk det var helt rent. Det var ikke noget med en snitte, det var bare lige midt på. Jo, tak. Kunne vi tage den ned i dag? Ja, det var meget. Det var godt, mand. Tab og vind med samme sind, er det ikke så, Mathias? Det er det, Mathias. Lad os, drenge, lad os takke af. Fornøjelse at have med. Jo tak. Og vi har lavet noget video over på jeres kanal også, så yes. Hvis I vil se mere til os tre, så kan I gå over på deres kanaler, så kan I se, hvad vi ellers lavede. Yeah. Der ligger nogle links nede i beskrivelsen. Tjek dem ud. Følg de to andre drenge. Og ellers så ses vi bare i den næste video. Drenge, endnu en gang får lige en high five her. Tak fordi I gad være med på den her skøre idé. Selvfølgelig, mand. Hygge jer derude. Ja, hygge jer, som Mads siger.